Vi har byttet lidt rundt på programmerne, så du fra nu af får Simpsons i hverdagene fra 15 til 17, og så får du altså NCIS LA lige om lidt. En mistænkt i en morsag bringer en fra teamet i alvorlig fare. Det er i et nyt afsnit af NCIS, som vi har til dig kl. 20. Programmet præsenteres i samarbejde med Hotels.com. Wake up happy. Hvis du stadig mangler lidt, så har jeg faktisk brug for en date på fredag til min veninde Sanne. Du ved, hende hurtigt snakkeren, og selvom hun er fra Tyskland. Programmet blev præsenteret af 50.000 kroner lån fra DER. I Jagtparty møder vi 10 helt almindelige unge danskere, når de er på deres livsferie i det kroatiske øhav. So let's have a party! Jagtparty, premiere i aften 21.20 på TV3 og Viaplay. En mand bliver reddet ud af flammerne ved en stor brand. Vi tager med redningskvinderne ud over på Puls kl. 20. I Jagtparty, der rejser 10 unge på deres livsferie i det smukke kroatiske øhav, der er lagt op til fest over på TV3. Her på TV3 Plus, lige nu NCIS LA.